Min far var en stor original. Et varmt, dynamisk. Han var en af de første, der lavede Werner Panterens Kræmmerhusstole. Ja, min far og mor tog til, kan jeg regne ud, til Milano-messen omkring 57. Og kort efter Milano-messen, der kom lounge-chairen ind i huset. Og det var jo en revolution i vores hjem. For det var jo sådan en, hvor man kunne slå benene op og så sætte sig ned og sove. Og navnligt så gjorde vi et stort nummer ud af, da vi var børn, så kunne man jo få den til at snurre rundt som en karusel. Og det var jo vanvittigt morsomt. Det måtte vi ikke, men vi gjorde det nu alligevel. Det er min far. Generationer er meget vigtigt, fordi det er det, der giver en kontinuitet i ens eget liv. Og jeg synes, det er meget vigtigt, det man giver videre til de næste og de næste. Ikke på grund af tingene, men på grund af den kultur, man har. Ja, og man kan ikke formidle det, som har været vigtigt. Jeg synes, det er vigtigt at formidle, hvad er det, der er vigtigt for mig. Og det er jo ret tåbeligt, fordi det prøver man jo at formidle videre til ens børn og børnebørn. Ja, det er nemlig rigtigt.